Hallo, skynd jer! Han har ikke særlig meget food. Ja, jeg er inde. Bare gå op nu. Ja. Okay, klar? Bare gå op nu. Det er godt. Ja, han Hey, går op. kom! Okay, Jeg kom. kan nå eller... Ja, Dagbo. Jørgen, så kunne score sådan noget, der hang på. Nej. Og igen. Ja. Nej. Ja, jeg fik ham, Ja. Det er klart! Det er klart. Er det rigtigt? Ja! Nej. Ja, er det rigtigt? Ja! Nej, 0. Oh my god! Hey, gå væk, ellers skal Ja! Han går op! Dagbo nu! Dagbo! Alle sammen! Oh my god. Nej, 0. Nej, vel? Ja. I love RuneScape! RuneScape, woot! Oh, too sexy for my